gode nyheder alle sammen. Jeg var til et bilshow, og inden I ruller med øjnene og klikker videre til noget mere spændende, måske en dokumentar om maling, der tørrer, så var denne her faktisk turen værd. Hvorfor? Elbiler, selvfølgelig. Dengang, hvor elbiler lignede noget, en tumling havde designet med en farvekridt, er forbi. Årets show var et elegant og skinnende bevis på, hvor langt elbiler er kommet. Bilproducenterne har tilsyneladende endelig indset, at miljøvenlig ikke behøver at betyde kedeligt som en regnvejrsdag. Nu ved jeg godt, hvad I tænker. Clarkson til et elbilshav. Er helvede frosset til is? Lad os bare sige, at selv jeg kan værdsætte lidt fremskridt, når jeg ser det. Desuden havde nogle af disse nye modeller nogle ret spændende funktioner. Først var der det elegante og lækre nye tilbud fra Indsæt mærkenavn. Den her sag lignede noget, der var formet af vinden selv, med bløde kurver og aggressive linjer. Så var der Indsæt mærkende, et monster af en SUV, der nok kunne trække en lille planet. Hvem har brug for brændstoføkonomi, når man har så meget rå kraft, hvad? Men showets virkelige stjerne, efter min ydmyge mening, var Indsæt mærkenavn. Denne lille raket var en fryd for øjet med sin rappe acceleration og go-kart-lignende håndtering. Det er den slags bil, der får en til at tage kørehandskerne på og tage en tur på den nærmeste snudede vej. Pointen er, at der var noget for enhver smag på denne elbils ekstravaganse. Fra familievenlige stationcars til iøjnefaldende sportsvogne, fremtidens biler ser bestemt elektriske ud. Lad os snakke lidt teknik, skal vi? Fordi det her var ikke bare dine gennemsnitlige elbiler. Nej. Det her var rullende mesterværker af moderne ingeniørkunst. Vi taler massive touchskærme, selv parkeringstrolddom og nok hestekræfter til at få en Tesla Model S til at ligne en mælkevogn. Rækkeviddeangst? Glem alt om det. Disse nye elbiler prælede af batterier, der kunne forsyne en lille by med strøm, eller i det mindste få dig fra København til Skagen og tilbage uden at svede. Og opladning? Bare en lille ulejlighed, mine venner, med superhurtige ladestationer, der dukker op hurtigere, end du kan sige lithium-ion. Så har vi endelig nået toppen af elbilsbølgen. Er benzinbiler dømt til historiens skrotbunke? Hold nu hestene lidt, venner. Selvom disse nye elbiler utvivlsomt er imponerende, er der stadig et par forhindringer, der skal overvindes. For det første er elbiler stadig relativt dyre. Jo, de bliver billigere, men de er stadig uden for rækkevidde for mange bilkøbere. Og så er der spørgsmålet om ladeinfrastruktur. Selvom det bliver bedre, er vi stadig langt fra at have en ladestation på hvert gadehjørne. Hør, jeg siger ikke, at elbiler ikke er fremtiden. Det er de helt klart. Men der er stadig noget arbejde, der skal gøres, for de fuldstændig overtager verden. I mellemtiden vil jeg bare være herover og nyde stilheden og det øjeblikkelige moment i min nye elektriske sportsvogn. Vi ses på den anden side.